vulkaner og om jordskælv og sådan nogle ting, og det synes drengene især, og ja, det var selvfølgelig også godt, men det var det. Og det var rigtig, rigtig spændende, ikke? Og så var det, vi kom til at tænke på, at man jo kunne bygge sin egen vulkan. Det gik så i gang, men det tog så lidt længere tid, end vi regnede med, fordi sådan noget det tager utrolig lang tid om at tørre. Først så lavede vi noget med noget tømmertråd med papmaché på, og så skulle det lige tørre. Og så lavede vi noget, der hed pulp. Det er sådan en blendet avismasse sammen med klister, så vi kunne forme bjerget lidt mere af. Og det regnede vi så med, det var så tørt til ugen efter, så vi kunne male det. Men det tog så lige til 3 uger før, det var så tørt, vi kunne male ovenpå det. Så mangt om længe så fik vi gjort det. Så har vi så eksperimenteret lidt med forskellige opskrifter på kunstig lava. Vi starter med at bruge bagpulver, men endte så over i, at nu har vi brugt natron. Så nu prøver vi simpelthen, om det virker det her. Det her det er lige væsken, og som lidt så blander jeg natron i, og så skulle det gerne skumpe rigtig meget. Så jeg vil lige, hvor meget vi kan have plads til. Hvor vi stopper det. Sådan. Er I klar alle sammen? Ja! Så forestiller vi os nu, der er rigtig gang i undergrunden hernede, og det ulmer, og lavaen trykker, og pludselig så sker der en eksplosion dernede fra. Vulkanudbrud, vores fine vulkan. Og man har lyst til at slikke på det. Ja, der er sæbe i, så jeg tror... Ja, det er nok ikke det snakker de også om. Af sæbe og eddike, så det smager nok ikke så godt. Men vi mangler sådan lige en lydsekvens. Ja, der var ingen lyd på den. Og den eksploderede heller ikke så meget, så derfor har vi en reserveeksplosion op i ærmet. Der vil jeg så foreslå et skridt længere. Jeg ved, hvad det er. Jeg ved, hvad det er. Nå, det... Han får stikke mit hoved i kola. Hvad? Se, vi har så lige en lille mere ind, fordi vi kunne ikke få det der til at sprøjte på nogen måde, men det bliver ved med at skumme godt her. Mikkel, eller? Ja, vi skal have lidt til at sige. Okay. Lidt til at sige. Mikkel bakker. Så nu bakker I lige Ja. Ja. Har du væk? Har du set den? Ja, jeg må godt få nogle mennesker bagefter. Så skal vi lige have dem hernede i, uden at jeg må blive helt ud. Det var sådan, vi gerne skulle have haft det der. Det gik ikke.